Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Brug Facebook, Twitter, e-mail eller ring ind direkte. Velkommen til. God eftermiddag. Mit navn er ja, Søren Dahl. Nogle af jer kender mig måske, hvis I har hørt P4, Café Hak, øh, Der har jeg fået lov at være vært et par timer hver søndag. Men i dag er jeg taget herned, inden jeg skal hjem og lave biksemad, for at stille nogle eller besvare nogle spørgsmål, som I har sendt ind, eller som I måske ringer ind undervejs i programmet. Og øh, jeg har faktisk fået et spørgsmål, og hvis jeg kigger lidt ned med øjnene, så er det, fordi der er en skærm her foran mig, hvor spørgsmålene står på med en 16-punkt til jer, der går op i den slags. Det er derfor, jeg ikke behøver at have briller på. Og det er Kasper, der spørger mig, hvordan startede Café Hak? Ja, det startede jo som et uheld, kan man næsten sige. Det startede faktisk, fordi min kompagnon Christian Borg og jeg i en del år havde skrevet børnebøger, og vi havde lavet julekalender for P3, Danmarks Radio P3 og skulle til et møde med chefredaktionen, der ville høre, om vi havde en god idé til et P4-program, der skulle sendes direkte fire dage om ugen. Det havde vi ikke. Så på færgen hjem, synes vi, at vi skyldte det der havde givet både kaffe og et lækkert kagebord, at vi gjorde os lidt umage. Så på bagsiden af en kuvert skrev vi med blyant et programforslag, der hed Kaffehak. Og øh, det sendte vi over, og det blev sådan set starten på historien. Vi sendte fire dommeprogrammer sommeren 2002, fordi det er var lidt skeptisk omkring det her med at man kunne skrive et programforslag på bagsiden af en kuvert og ikke beskrive det med en 20 sider lang rapport, for I skal jo huske en ting jer der kigger med her. I ikke ser, I ikke mennesker, I er tal, I er segmenter, I er sociale målgrupper, I er delt op i ufattelig mange tal. Så det her med bare lige at skrive en strøg tanke, det var måske noget man vist ret kunne være lidt skeptisk omkring. Men den daværende redaktør på DRP4, den legendariske Ole Damgaard, havde en vis tillid til, at vi havde en idé med det, vi skrev. Og det havde vi jo også. Så de fire dommeprogrammer, vi fik lov at sende i sommeren 2002, de gik sådan set godt. Så i januar 2003 startede vi med at lave Kaffehak. Det var det korte svar på det spørgsmål. Jeg kan jo fortælle om det program i timevis, men det vil jeg gøre ved en anden lejlighed skal vi se, om der kommer et spørgsmål mere på skærmen. Det gør der her. Det er Mikkel, der spørger mig, hvor meget forberedelse er der til en enkelt udsendelse? Lad mig sige det på den måde, vi gør os meget umage med at lave de her programmer, og selvom vi har lavet det i 14 år, og dermed lavet måske over 1000 programmer, så skal man gøre sig rigtig meget umage, når man får gæster. Det tror jeg, I alle sammen kender til. Det første år, vi sendte Kaffe Hak, der sendte vi fire dage om ugen, og jeg synes, det var lidt vildt, så ved og kun at sende søndag formiddag som vi startede med i 2004, så fik jeg bedre tid til at forberede mig. Jeg bruger syv døgn på det. Vi optager ofte programmerne torsdag, og torsdag aften efter programoptagelsen, så skifter jeg sådan en stak bøger og artikler ud på mit natbord med den næste gæst, som jeg så bruger syv døgn på at interessere mig for. Jeg har grebet mig selv i at have research map med på toilettet lørdag aften. Det er nok lidt usundt, så det er jeg holdt op med. Men vi bruger meget tid på det, og vi synes det er vigtigt og bruge meget tid på det. For man skal huske, at en gæst, der medvirker i vores program, har sat en dag af til det. Det er jo sådan, at mange af de gæster, vi har med, de bor i København, og da de skal til Aarhus, hvor Café Hak, som bekendt ligger, så skal de faktisk skrive en dag ud af kalenderen. Og på den måde synes vi også, at vi skylder dem at gøre os umage. Så der sker det, at jo mere du har forberedt dig, jo mere du ligesom føler, der er en klang af et menneske, du gerne vil vide noget mere om, jo mere kan du slappe af når du samtaler med gæsten. Så jeg sidder egentlig ikke og sveder undervejs og tænker, hvad skal jeg nu spørge om, hvad skal jeg nu spørge om? Fordi jeg har jo interesseret mig for gæsten i syv dage. Jeg har glædet mig som lille barn. Det er vel også sådan, vi har det, når vi skal til en fest. Og lad mig fortælle jer en lille sød anekdote, som har med janteloven at gøre. Nu er vi jo i Jylland. Jeg kan huske, at min mor hun havde øh, nogle veninder, hun øh, gik til kaffe med. De havde sådan en veninde, kom sammen hver tredje uge. Når det var min mors tur, og hun skulle have besøg af de her syv veninder, så gjorde hun rent de 14 dage. Hun gjorde faktisk helt sygeligt rent. Den sidste uge, der boede vi nærmest ude i garagen, og aften før gik hun ind med filtsko på og dækkede et fint bord med dammestue og kaffekopper, og på selve dagen kom der et overdået kagebord på bordet. Når så de her veninder kom, så gik min mor ud og åbnede døren, og så sagde hun til dem følgende, Goddag, hvor er det dejligt at se jer. Jeg har glædet mig meget, men I må altså bære over med, her ser herrens ud. Det er falsk beskedenhed, så jeg kan roligt sige, at jeg har brugt meget tid på at forberede mig, når gæsterne kommer. Og det kan de som regel godt mærke, og det skylder vi dem vel egentlig også. Jeg håber, det var svar nok til dig, Mikkel. Og øh, så kan jeg se, at der kommer et ret sjovt spørgsmål her fra Niklas. Han spørger, og det synes jeg er relevant, hører du selv radio? Det kan jeg så sige, ja, det gør jeg. Jeg kører 60.000 km i min bil om året. Jeg kører rigtig til meget rundt i det her land. Jeg holder foredrag, jeg har nogle shows, jeg er så heldig at få lov at optræde med, plus at jeg ofte er moderator eller får lov at være konferencier ved forskellige begivenheder. Når jeg kører de 60.000 km og er hjemmefra og måske savner mine børn, så øh, hører jeg radio. Jeg hører øh, ofte P4-regionalerne for at følge lidt med i, hvordan det sådan er tunet ind i de forskellige egne i landet. Jeg holder meget af at høre P1. Jeg synes, man bliver klogere af noget, man egentlig ikke måske lige har brug for at vide noget om, men som nogen ved en masse om. Og så elsker jeg, når jeg kører hjem om aftenen, og er lidt trist og savner at komme hjem og længes, så hører jeg P2 klassisk. Så øh, jeg kommer sådan rimelig godt rundt på paletten. Et godt spørgsmål, Niklas. <tryk> Nå, så spørger Sara her, hvem vil du gerne interviewe? Nu har jeg interviewet René Toff Simonsen, så hvad er der snart tilbage, og jeg har faktisk også fået lov at interviewe Paul McCartney. Men øh, jeg synes min nysgerrighed øh, er intakt. Jeg synes der er rigtig mange jeg gerne vil tale med. Jeg skal besøge Sofie Gråbøl i næste uge. Ugen efter kommer Susanne Bier og øh, jeg skal snart snakke med Mik Øendal og ja, Morten Albeck. Jeg synes der er rigtig mange spændende mennesker, men jeg er nødt til at sige der er tre eller fire personer, jeg ikke har fået lejlighed til at interviewe nu, som jeg rigtig gerne ville se ud. Det er Dronning Margrethe, det er Kronprins Frederik, det er Prins Henrik, og, Ulf, øh, og hvad hedder han? Øh, Ufældemand Jensen. Uffe Ellemann er jo nok noget af det mest royale, vi har i det her land. Han kan simpelthen ikke finde tid til at komme til Aarhus. Jeg har lokket ham med, at der er gode år at fiske i, hvis han kører ind til Kav eller lidt længere efter optagelsen. Lad os se, om det lykkes, men øh, jeg synes, det kunne være interessant at få en øh, menneskelig samtale med personer fra kongehuset. Det har vi så gode. Det vil sige, det passer ikke helt, for jeg har haft besøg af prins Joachim, og det var ret hyggeligt, og faktisk ret berigende at være sammen med ham, selvom vi var dis. Ja. Margrethe spørger her, om jeg stadig laver musik. Ja, det gør jeg. Jeg synes jo ikke, jeg er radiovært. Jeg synes sådan set, at jeg er en nysgerrig musiker. Så jeg prøver at få skrevet noget musik. Jeg har skrevet meget musik i tidens løb med min kompagnon Christian Borgergaard, som også er producent på de her Café Hak programmer Og jeg har faktisk begyndt at øve mig lidt mere på klaveret. Det har stået og skrevet lidt dem de sidste par år. Men vi er i gang med at lave ny musik til et stort projekt. Vi ikke kan røbe endnu, men som vi forhåbentlig kan få lov til at tale om i efteråret. Men øh, det er klart, der er nok gået lidt mere snak i den, end musik her de senere år. Selvom jeg egentlig betragter mig som en musiker og som en lidt mere ordløs person. Det tror I sikkert ikke på, men sådan er det. Nå, så kommer der et spørgsmål fra Ip. Ip, det er et smukt navn. Jeg har fire brødre, det vil sige, jeg har fire venner, og så har jeg en søster, og hun er gift med en mand, der hedder Ip. Han er min svor, og han har været i vores familie i mange år. Så Ip, det er et dejligt navn. Ip spørger, jeg vil gerne vide, om du drikker kaffe, når du producerer kaffehak. Og det er jeg nødt til at sige, det gør jeg. Og jeg drikker desværre også for meget kaffe. Men heldigvis er det kun én dag om ugen, og når jeg kommer hjem fra optagelsen, sådan der omkring kl. 2.30, så har jeg fået det kaffe, jeg skulle have den dag. Men jeg får jo også god kaffe. Jeg kan få øh, en kop sort kaffe. Vi har sådan nogle meget store, meget smukke, farverige kopper. Det kan jeg godt lide. Og så en gang imellem, så skal jeg have en kaffe. Det er sådan en slags cortado, det vil sige en espresso, med ikke for meget mælk. Det vil sige decideret ikke for meget mælk. Den skal bare sådan lige knækkes toppen af syrligheden og bitterheden, og så lidt sukker i. Problemet det er, at de er jo gratis, så jeg får måske mere end tre i løbet af sådan en dag. Så det kan godt blive til en del. Men jeg vil sige, at jeg har haft en gæst, han slår mig fuldstændig. Det er Nasser Carter. Jeg har aldrig været sammen med et menneske, der drikker så meget kaffe som ham. Han siger også selv, at han bliver helt utryg, hvis ikke han har krus kaffe med sig ned ad trappen, når han forlader hjemmet om morgenen. Jeg tror, han drak seks ekspressor bare i løbet af den time, han var sammen med mig. Uh, han talte også hurtigt, men jeg synes også, han sagde mange kloge ting. Kaffe er en vidunderlig ting. Jeg holder meget af det, og jeg drikker en del kaffe, når jeg optager kaffehakken. Måns, et smukt navn. Min bror hedder Måns, det vil sige en af mine brødre. Ham, der kommer lige efter mig. Du spørger, Måns, hvilken slags musik lytter du til? Øh, det er et svært spørgsmål. Jeg er jo selv så ond, at når jeg har gæster på besøg i programmet, så spørger jeg nogen, så beder jeg dem om nogle gange at vælge et stykke musik. Og jeg skal hilse at sige, det er svært. For vi holder jo af meget musik alle sammen. Musik har noget at gøre med følelser. Der er noget musik deroppe i tiden. Jeg synes jo stadigvæk, at Michael Jackson og Justin Timberlake's Love Never Felt So Good er fuldstændig guddommeligt. Et nummer, Michael Jackson lavede først i 80'erne. I øvrigt skrevet sammen med Paul Anka, og som Michael Jackson postum så synger sammen med Justin Timberlake. Det er jeg vild med. Et nummer fra sidste år. Jeg hører meget klassisk. Jeg bliver aldrig træt af Mozart. Jeg er opvokset og opflasket med Mozart. Jeg elsker Mozart. Jeg synes, det er noget af det bedste pop, der nogensinde er skrevet. Jeg holder af øh, Bird Bacharach. Jamen, jeg holder af mange forskellige genrer af musik. Og jeg tror, at de fleste af os vil være ked af at blive sat i bås med, vi kun kan lide én slags musik. Jeg plejer at sige, at man kan jo godt have en holdning til musik. Man kan godt sige, at noget musik er dårligt lavet eller godt lavet. Men det har ikke så meget med genren at gøre. Jeg tror, at i de fleste genrer, synes jeg, der findes kvalitet og noget, der kan sige af noget, hvis man lige er åben over for det på den rigtige måde. Og så skal jeg huske en ting, hvis jeg taler med et menneske, jeg ikke kender så godt, som siger, kan du lide det og det, og jeg måske ikke er så vild med det, så behøver jeg ikke nødvendigvis at udbrede mig om, hvor dårligt jeg synes det er. Fordi det menneske har nogle følelser omkring det her musik. Musik er en god husker for os. Når jeg hører Sebastian, når jeg hører Blød Lykke, Flyv Lykkefugl, eller Mona, himlen er blå, så tænker jeg på nogle fantastiske oplevelser som teenager med min ungdomskæreste, og sådan har vi alle sammen nogle følelser for musik. Så øh, det er en svær størrelse, og jeg tror ikke, jeg er enig om at have forskellige genrer af musik, jeg holder meget af. Jeg er meget begejstret for Bruce Springsteen. Det var jeg ikke tidligere, men jeg var så heldig at opleve en koncert med ham, og jeg må sige, efter den koncert, der var min beundring næsegrus. Morten spørger her, hvad er din yndlingsbog af dem, du har skrevet? Den er svær. Jeg har jo udgivet en del bøger sammen med Christian, øh, børnebøger. Vi har også udgivet nogle af vores julekalenderbøger, og så har vi jo haft nogle bøger omkring Café Arc, og nogle bøger omkring vores øh, samtaler. Men af de bøger, jeg selv har skrevet, der kan man måske sige, at den bog, der hedder Den, der våger livet, holder jeg meget af, for der er det sådan set ikke så meget mig, der fører pennen, Men jeg har fået lov at have nogle samtaler med nogle af de gæster, som har været på Café Fark, som jeg ikke synes, jeg ligesom fik talt nok med. Det er en bog, hvor jeg har samtaler med Poul Nyrup Rasmussen, Ole Henriksen, Katrine Lilleøre, Tina Dikov og ikke mindst min gode ven Eval Kro fra Muskelsvindfonden. Så den bog er jeg glad for at øh, få lov at udgive. Den hedder nemlig Noget, der er fælles for dem, den der våger livet. Det synes jeg er en smuk titel for det levede liv. Uh, men hvis jeg skal fremhæve en af de bøger, hvor vi selv har ført pennen, så må det nok være uh, Lille Antons Jul, som jeg skrev sammen med Borger, Christian Borgård. Den holder jeg meget af. Også fordi uh, alle vores børnebøger og julekalenderbøger er skabt på et tidspunkt, hvor vores egne børn var små, og hvor vi syntes, det var det eneste saliggørende i verden at skrive omkring. Ja. Ole spørger, har du planer om, at der kommer nogen fra Shubidua i Café Hak. Jamen, hvad skal jeg sige? Shubidua er jo musikhistorie, nyere musikhistorie for rigtig mange af os. Jeg har været så heldig at have besøg af Michael Bundesen. Jeg har også været så heldig at have besøg af Michael Hardinger. Og lige nu har der været en Shubidua Musical, som har haft stor succes, ikke bare på Fredericia Teater, men også andre steder. Og i den forbindelse har vi set meget til Shubidua, i hvert fald til nogle af medlemmerne. Så jeg må sige, vi har ikke lige nogen aktuelle plan om at have dem med i Kaffehak. Men det sker jo. Vi spiller et subidua-nummer. Og gerne. Mm. Nå. Det måtte jo komme. Andreas spørger. Har du kæledyr? Ja, det har jeg. Jeg har en hund. Det er jeg jo ikke enig om. Det er der mange, der har. Vi har en hund hjemme hos os. En hund, der hedder Ramsey. Prøv at forestille jer fire børn og to voksne skal finde den hund, de synes er den hund, de kan komme til at få et personligt forhold til. Det er en ting. Den lykkedes det så at finde til sidst en hundevalg op i Nordjylland, men så skulle den også have et navn. Og jeg skal hilse at sige, der gik lang tid før, der kom Hvidrøg op af skorstenen. Men øh, den endte til sidst med at komme til at hedde Ramsey, efter den engelske kok Gordon Ramsey, eller Scott er han vel egentlig en hund, en blandingshund, der hedder Ramsey, og det er en blanding af en chef en labrador og en border collie, og vi elsker den alle sammen overalt på jorden. Og hvis I synes, jeg ser ualmindeligt slank og fedt ud, så er det sådan set Ramseys skynd, for han skal jo luftes. Ib spørger igen, hvad betyder dit samarbejde med teknikeren Christian Gislason? Ja, det betyder mange ting. Det betyder blandt andet, at lytterne forhåbentlig kan få en ordentlig oplevelse af det, der foregår live, fordi at øh, samtale foran et publikum i en større sal, der ikke er et studie, det kan være en krævende sag rent teknisk. Øh, der I er jeg i trygge hænder. Det betyder også, at jeg ikke skal sidde øh, og både afvikle musik, have et øje på tiden, og samtidig også kigge min gæst i øjnene og være nærværende i samtalen. For alt det der, det styrer Christian Gislersen for mig. Og så lyster han mit venstre vink, for det er nu en gang hans arbejde, det får han løn for. Så tænk sig, at bare jeg gør sådan her, så ved han nøjagtigt, hvad han skal. Det er jo ikke noget, man er vant til. Det er et væsentligt samarbejde, det er også en væsentlig sparringspartner i løbet af programmet, når vi afvikler musikken, og også inden programmet, når vi skal planlægge, hvad for noget musik skal vi spille. For selvom det jo er snakken, jeg bruger rigtig meget tid på, så er musikken en stor del af programmet, og det betyder rigtig meget. Den skal virke umiddelbart, og den skal virke som om det er en selvfølge, at det er lige nøjagtigt til det, der kommer. Men tro mig, det tager lang tid. De sidste to dage har jeg lavet en musikliste, som jeg har klar, og jeg kan skifte ud i takt med, at jeg skriver manuskriptet, og Klokken 6 om morgenen, der kan der ryge to nye numre på. Og når vi sidder dernede og forbereder programmet, så kan vi stadigvæk skifte et nummer ud. Det sker meget øh, i diskussioner, også med Christian Gislersen. Så det er meget vigtigt, og det er et meget stort privilegium at have teknikere på, for det er ikke alle radioprogrammer, man har det i dag. Faktisk er de fleste programmer, som I hører på i dag, øh, afviklet samtidig af den journalist, der også står og taler og vælger musikken. Tak, Janette. Nu tænker I, hvorfor nu det? Jo, Janette, hun stiller følgende spørgsmål. Hvordan holder du dig så godt? Øh, om jeg holder mig godt, det ved jeg ikke, men øh, jeg har flere privilegier. Jeg har primært det privilegium, at jeg har to teenage -drenge. Og øh, det kræver, at man holder sig i form, at man følger med, at øh, man forhåbentlig også er en rollemodel. Jeg kører meget i bil, som jeg har nævnt tidligere, 60.000 km om året. Og øh, det gør, at jeg sidder meget ned. Øh, derfor er jeg også bevidst om, at jeg benytter at gøre noget for ikke at falde helt sammen. Så øh, Ramsey er en del af det. Min teenage er en del af det. Min kæreste har i mange år været en stor del af en grund til at holde mig ung. Og selvfølgelig også øh, mine to papbørn, hvor den ene jo er letikudøver på et meget højt niveau. Og det skulle jo så sig, jeg ikke kunne løbe fra ham. Tak for spørgsmålet, Janette. <laughs> Nå. Rasmus spørger, hvordan var det at være med i din nattergale? Jeg skal hilse at sige, at det var sjovt. Det var også angstprovokerende, for der skete det, som nogen kender af din nattergale måske ved, at Uffe Rørbæk stoppede i din nattergale, da han fik tinnitus i 93. Det betød så, at de to tilbageværende, vigo og Karsten, havde premiere på et stort show, show i februar 96. Og de henvendte sig så til mig, om jeg ville være med. Og det var da angstprovokerende i en vis forstand, men også øh, en stor og en meget berigende oplevelse for mig. Jeg kom i selskab med to ualmindeligt generøse vestjyder, der ikke sagde ret meget og slet ikke roste i starten. Det blev de bedre til hen ad vejen. Øh, jeg lærte noget om musikkomik. Jeg lærte noget helt uvurderligt omkring timing, for hvis der er noget, de nattergale kan, så er det at time, det vil sige at lægge en pointe og aflevere en replik på den helt rigtige måde, så den får mening. Øh, jeg lærte noget omkring øh, humor, omkring det underspillede, som jeg jo egentlig selv er rundet af. Og man kan sige, at jeg har måske rigeligt snakketøj til at være vestjøde, men øh, jeg kunne i hvert fald holde min mund i selskab med de to herrer, og jeg kunne også sige noget i starten, tit på de forkerte tidspunkter, fordi jeg fik jo også den rolle at være vægen, de skulle spille replikkerne op af når vi nu skulle skabe et nyt show. Så hver gang jeg foreslog noget, så var det en dårlig idé. Men det betød til gengæld, at så kom de selv op med en god idé. Så det var egentlig uvurderligt, at jeg stillede alle mine dårlige spørgsmål. Det endte da også med at blive et anmelderost show, som gik rigtig, rigtig godt. Jeg tror, der var 125.000 mennesker ind og se de her shows. Og det var en kæmpestor oplevelse for mig at få lov at spille i de her stuende fulde huse, får lov at spille støvledans som ekstra nummer foran 3.000 mennesker. Hvem synes ikke, det er fedt? Så vi havde det øh, rigtig sjovt i Nattergal, og projektet lykkedes. Der var mange, der var nervøs for, om det nu vil gå så godt, når Uffe ikke vil være med. Heldigvis har de Nattergal jo på baggrund af julekalendersuccesen, som jeg ikke var med til at lave, lavet to shows her de seneste tre år, som er gået rigtig godt, og det er jeg så glad for på deres vegne. Jeg kan nævne mange episoder med din nattergal, men noget, der måske siger noget om størrelsen af din De Gale, det var, da vi havde øvet et år med den nye besætning, vi havde også fået en ordløs trommeslager med Henning Amstrup, så skulle vi jo ligesom lave et prøvejob for at se, om publikum nu også kunne lide det, vi lavede. Og vores prøvejob, det bestod at i at optræde i forum foran 6.000 mennesker til en julekoncert. Det var første gang, vi gik på scenen sammen. I øvrigt delte vi scenen den aften med Sissel Kirkeby og Oslo Gospel Choir. Og Jalfred Smikkelsen, han var konferencier. Det gik godt, men øh, noget af et prøvejob, må jeg sige, og egentlig en meget uvestjysk måde at starte op på. Men øh, ambitionerne var store, og øh, det gik. Ja. Andreas spørger mig, hvad er din livret? Jeg har mange livretter, og de hedder alle sammen honning. Er det ikke sådan, det er? Nej, øh... noget jeg jo godt kan lide, det er jo, når man er et bestemt sted, og så får noget, der er godt der. Hvis du er i Klitmøller, op i Thy, hvor jeg kommer fra, og Vesterhavet buller i baggrunden. Klitmøller har jeg et særligt forhold til, for der kom vi i min barndom, og der boede min ungdomskæreste. En frisk fanget rødspætte, eller endnu bedre måske en ising fra en af jollerne nede ved fiskerlejet. Noget citron, noget økologisk smør, nogle frisk sandjordskartofler og så en porsegulv. Nyt på det sted. Det kan vel egentlig ikke blive bedre. På samme måde kan man vel sige, at en andesteg juleaften er en yndlingsret eller en livret. Dagene kan have livretter. Vi synes meget om hjemme hos os at spise fiskefrikadeller, om mandagen. Vi kan godt lide oksekød om fredagen. Og sådan kan dage også have deres livretter, alt efter hvordan økonomien nu ser ud. Så en egentlig livret, det har jeg faktisk ikke. Ellen spørger, sødt og tak for det, så kan jeg få lov at fortælle om et menneske, jeg holder ualmindeligt meget af. Ellen, hun spørger, hvordan var det at skrive en bog med Eva Krog? Det var vidunderligt. Og nu skal jeg fortælle jer en sjov anekdote. Eval er i dag 71 år gammel, og Eval har jo, som mange af jer ved, muskelsvend, en sygdom, man ofte døde af meget tidligt, da Eval var barn. Men det har man bare ikke fortalt Eval. Eval er noget af det mest livsbekræftende og vidunderlige, man kan være i selskab med. Under samtalerne til den her bog, der besøgte jeg ham meget ofte. Nu er det sådan, at musklerne bliver dårligere og dårligere i kroppen, så Eval han har en respirator, der skal hjælpe ham med at trække vejret. Han kan heller ikke rigtig tyk, så han har og kan dermed ikke så godt synge mad, så han har en sonde, der sørger for, at han ligesom får mad ind i maven. Da jeg øh, havde de her samtaler med Eval, så sidder jeg en eftermiddag, og jeg kan lige så tydeligt huske, at det, det var i februar, og det var frostklart. Vi sidder i Evals vidunderlige bolig i et nedlagt husmandssted syd for Ejstrup, eller ved Ejstrup Strand syd for Aarhus. Jeg kan se de stupklædte snemarker bag Evalds glasklare blå øjne, og ude i baggrunden Kattegat, så kigger Evald mig ind i øjnene, og så siger han til mig, Søren, jeg har en maskine, der sørger for, at jeg kan trække vejret. Jeg har en sonde, der sørger for, at jeg kan få mad. Jeg kan egentlig ikke se, hvad sådan en som jeg skal kunne dø af. Er det ikke fantastisk? Og jeg kan huske, da jeg kørte hjem så så jeg ligesom hele livet i nogle nye farver. Det var så vidunderligt livsbekræftende og sikke en vilje til livet at have. Nu skal det her ikke blive til et Oprah Winfrey show, for det er ikke nemt at være Evald. Evald, han har lange perioder, hvor han har brug for kærlighed, og han har brug for omsorg og nærvær. Rigtig lange perioder. Men pointen kan måske være her, at det har vi alle sammen at få lov at sidde i dagvis og tale med Eval om, øh, omkring den her bog, det var et stort privilegium. Eval er en af mine gode venner i dag, og han er ved at besøge. Og hver gang jeg ringer ud til ham, og vi skal aftale et besøg, så spørger han altid, om det ikke kan blive omkring en frokost eller omkring en middag, for han elsker at diske op som et babettes gæstebud, selvom han ikke selv kan nyde maden. Men han elsker at se, at andre har det godt. Lidt ligesom Ole Henriksen, ikke? Der er sådan nogle mennesker, hvor man tænker, hvordan kan de synes, man skal have det så godt? Og ved I hvad? Når man får lov at være i selskab med dem og være tæt på dem, så kan man mærke, at de mener det rent faktisk. Det er livsbekræftende. Nå. Nu spørger palle mig så, er du ikke det jøde? Jamen, kan vi egentlig vide, hvem vi er? Og kan vi overhovedet, når vi lukker øjnene, vide, om vi overhovedet er her? Men ægte jøde, ja, jeg er jo jøde i den forstand, at jeg er født og opvokset i ty, og mine forældre er født og opvokset i tyg, og min far, han har lavet slægtsforskning. det gjorde han dengang, han gik på efterløn og blev ældre. Og det stod ligesom stille i noget sandjord i det nordlige ty, indtil han kom tilbage til, tror jeg, i slutningen af 1700-tallet, og så orker han ikke rigtig mere. Så hvis man med det mener, om jeg er en ægte jøde, så kan man vel egentlig sige, at. Det er jeg, men jeg synes ikke, det er så vigtigt for mig. Jeg synes, det for mig personligt er vigtigt at kende til min opkomst, og måske også kende til den kulturbaggrund, som jeg er rundet af. Men om jeg er en ægte jøde, er, er det så vigtigt? Ja. Jakob spørger, om jeg ofte bliver genkendt på gaden. Uh, nu er det jo sådan, at uh, 12 og skat, de går ikke rundt på vejen og spotter os ud. Uh, ja, det hænder jo. Og jeg vil sige det på den måde, at nu er det måske mest min stemme. Folk kender mig på, hvis jeg sådan, jeg er jo ikke berømt på den måde, men hvis jeg skal sige, om nogen kender mig, så er det nok mest, hvis jeg er hen i supermarkedet siger, uh, nej, jeg skal ikke have mærker med, eller ja tak, jeg vil gerne have kvitteringen. Så er der nogen, der siger, at det ikke dig fra Kaffehak. Så man kan måske sige, at det er selvfølgelig rart at blive genkendt, men jeg ved også for dem, der sådan rigtig er kendte, og hvis ansigt vi alle sammen kender. Og når man møder dem, så synes man næsten, man kan tillade sig at gå hen og spørge dem om hvem som helst, om hvad som helst. Det kan jo godt være et problem for dem nogle gange, hvis de skal aflevere deres barn i børnehaven eller lige ned i det lokale supermarked og handle ind. Jeg ved fra en af mine meget gode venner, ja, jeg kan sige så meget, som han kommer fra ansager, og han spiller øh, i en trio, som en årgang var en kvartet, og som har lavet noget, der hedder, jule, hedder julekalender. Han brugte det her trick med en kasket med en meget bred skygge, som han kunne trække meget langt ned. Problemet var, at han kom nogle gange til at gå ind i nogen ind i supermarkedet. Så, men øh, det hænder, at der er nogen, der er så venlige at komme hen og sige øh, tusind tak for nogle gode programmer, og så bliver jeg meget glad jeg er også så privilegeret, at det ikke er så tit, der er nogen, der kommer hen og siger, at du skulle godt nok til at lade være med at lave det forfærdelige lort, du laver. Så vil jeg også ked af det. Det hænder ofte, at der er nogen, der siger, hvor er det nogle dejlige børn, du har, eller hvor er det en smuk kæreste, du har, så bliver jeg rigtig glad. Der er en med de smukke navn Søren, der spørger her, kunne du tænke dig at lave tv? Ja, hvis det er lige så behageligt, som det, jeg laver nu, så har jeg ikke spor imod det. Der har været mange overvejelser omkring Kaffe Hak, hvorvidt det skulle være et tv-program. Det tænkte vi lidt på, og det talte vi lidt om de første par år, men er i dag blevet glade for, at det ikke er blevet til et tv-format. For så havde vi nok ikke fået lov at lave det på det her dejlige lange stræk, som vi er så privilegeret at få lov til. Jeg kan fortælle, at vi har lavet aftale om, at vi til januar starter sæson nummer 15. Det var nok ikke gået i tv-format. Men tv er selvfølgelig også en sjov udfordring. Jeg har været heldig at få lov at lave tv-programmer. Christian Borg og jeg har lavet dels en serie på 20 talkshows til tv2 Charlie. Vi har også fået lov at lave andre spændende ting. Jeg får lov at medvirke i nogle forskellige quizzer og den slags ting på tv. Men vi har planer om også at lave noget nyt. TV er et krævende format. Man skal være meget klar på sin idé i dag, og der er ikke basis for de her lange tilløb. Det skal helst være en succes ret hurtigt. Det er vi vidne om. Men indtil da, så hygger jeg mig meget med, at en gang om året, så optager jeg de shows, som jeg kører rundt og laver i hele landet. Jeg har de seneste seks år lavet et show en gang om året i landets koncerthuse. Jeg har savnet og spille klaver, kan jeg så svare. Sarah på, og det har givet mig anledning til det. Der har været et koncertflyl, et kogelus, et filmlærede og et veloplagt publikum og en smuk lyssætning, og så har jeg haft et par gæster på scenen. Det optager vi i slutningen af året på Bremen Teater. Vi optog det de første par år på Horsens Ny Teater, men vi synes ikke, at københavnerne skal følge de bor i udkants Danmark, så vi har faktisk optaget det på Bremen Teater de sidste tre år. Det bliver så efterfølgende sendt på TV2 Charlie. Det seneste show øh, har jeg besøg på scenen af Claus Pilgaard og øh, Christina Feldhaus, og medvirkende på showet og også på turnéen var Maria Lucia. Så det kan I forhåbentlig glæde jer til at se her senere på året på øh, TV2 Charlie. <tryk> nu skal jeg lige have en tår vand. Det var vand. Når vi optager hak programmerne så er det jo om formiddagen. Og jeg oplevede faktisk, at jeg havde besøg af en, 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 kan jeg godt sige, en ældre gæst, der skulle medvirke i programmet. Og vores produktionsleder spørger jo altid meget høfligt, om de vil have noget at drikke, kaffe eller te eller noget. Og hun spørger også ham, vil du have noget at drikke, hvor til han sagde, klokken er ikke mere end 10, så skal det ikke være stærkere end hvidvin. Nå, Ole spørger, om jeg selv bor i Aarhus. Ja, det gør jeg. Jeg holder meget af Aarhus. Jeg har boet en årrække i København. Jeg har boet nogle år i Aalborg og er jo rundet, er født opvokset i Tisted, hvor jeg boede de første 19 år af mit liv. Men Aarhus har været udgangspunkten for mit levede liv siden 1986. Efter nogle år i København arbejdede jeg på Aalborg Teater, og øh, da jeg boede der havde jeg lyst til at, måske at flytte tilbage til København, eller måske endnu bedre Aarhus. Det blev Aarhus, og det har jeg været glad for. Så Aarhus er blevet mit, øh, hvad skal man sige, mit omdrejningspunkt. Det er blevet min mine børns barndommens lykkelige land, og det er en stor ting. Jeg holder meget af Aarhus. Øh, Aarhus ligger også centralt i forhold til, at jeg jo skal en del ud på motorvejen og komme afsted til alle de jobs, jeg skal lave rundt omkring i landet. Så man kan sige, at vi bor midt i landet. Men først og fremmest holder jeg utrolig meget af Aarhus. Og kan man tillade sig at sige, efter at boet her siden 86, at man er oceaner? Jeg ved det ikke, men jeg synes altså, at jeg er begyndt at tale lidt sådan, det er fedt at bo her ja, det må være svar nok på det. Jette spørger, om jeg nogensinde har haft en gæst i studiet, som har overrasket mig. Og ved I hvad, til det kan jeg svare, det sker faktisk hver gang. Vi kan have nok så mange opfattelser af mennesker, vi kan have fordom om af mennesker. Men når du kommer til at sidde og tale med et menneske, og vil det, og se vedkommende ind i øjnene, og mærke hinanden i en time, så bliver man jo altid overrasket. Uh, om der sådan har været særlige oplevelser i den retning med overraskelser, hvad kan jeg sige til det? Det er der næsten hver gang, men hans sengel startede med, da vi skulle tale sammen og hælde en kop kaffe ned i klaveret så, og ned over uh, min sko og sin egen bukser. Så var vi ligesom i gang, for vi kunne ikke så godt lave om på det. Jeg blev overrasket, da jeg havde besøg af Månthoron, uh, ham skiberen på Fulton. Det var mens vi stadig sendte direkte. Og jeg blev ringet op af en gæst, som var blind, og han sagde til mig, at hans livs største øjeblik det har været, da han havde fået lov at styre ind i Svendborg Havn som blind. Øh, Mogens Froen øh, hørte det her, og han begyndte at græde på scenen. Det kan man jo sige overraskede mig en del. Øh, jeg har mange anekdoter i min tid fra Kaffe Hak, men øh, overrasket det bliver jeg faktisk hver gang, og det er jeg sikker på, at jeg bliver igen i næste uge. Alene øh, skriver her følgende. Hvad ved lytterne ikke om dig? Det er et godt spørgsmål. Det er ikke sikkert, jeg har lyst til at vide det. Det kan også være, jeg har lyst til at vide det. Så bliver det nok ikke her, jeg fortæller om det. Øh, men øh, det er sådan set et meget godt spørgsmål. Man kan sige, hvad ved de ikke om dig? Jeg er ikke nogen ivrige løsfisker. Jeg er heller ikke løbet en triatlon endnu så ved jeg ikke, hvad jeg mere skal sige. Jeg har egentlig ikke lyst til at svare så meget mere på det. Men prøv at spørge mig direkte om noget. Randi siger, hvorfor er din svigermor, eller Randi spørger, hvorfor er din svigermor efter dig? Du ser ellers så rar ud. Tak for det, Randi. Og min svigermor er ikke efter mig. Hun elsker mig, og jeg elsker hende. Jeg holder rigtig, rigtig meget af min svigermor. Vi har et princip i Kaffehak, man skal ikke gøre grin med nogen, man ikke holder af. Og jeg tror godt, vi lytter, og det gælder for så vidt også, om vi er ser, men at vi mennesker, vi kan mærke, når vi holder af hinanden. Og når vi gør det, så kan vi faktisk tåle ret meget. Min svigermor, hun kan tåle meget, og jeg kan tåle meget for hende, for jeg ved, at hun elsker mig. Min forældre står for noget af al den rummelighed, som mine forældre også stod for. Jeg har mistet mine forældre for rigtig mange år siden. Det er selvfølgelig en sorg, man skal leve med, men øh, vigtigst af alt, mine børn har ikke fået lejlighed til at opleve mine svigerforældre. Det er selvfølgelig et traume. Men øh, mine svigerforældre, for jeg er ikke gift, de, øh, de repræsenterer den rummelighed og det værdisæt, som mine forældre også stod på. Det er jeg taknemmelig for at få lov til at kunne give videre til mine børn. Mine børns øh, bedsteforældre, mine børns mors forældre er også nogle ualmindelige, gæstfri og åbne og fagende mennesker. Nå, no. Martin spørger, hvordan kom du til at lave show med Maria Lucia? Jeg vil sige, hvis man har set Maria Lucia optræde, og hvis man har set billeder af hende, så skal man bare lave et show med hende, hvis hun ellers vil. Jeg var så privilegeret, at Maria Lucia på det tidspunkt, hvor jeg ringede og spurgte, om hun kunne tænke sig at komme med mig rundt på blokvognen, altså rundt på landevejen. Så havde hun lyst til en ny udfordring. Hun er jo, som I alle sammen ved, en af vores største musicalstjerner. Men nu har hun stået på den scene i mange år. Og som barn, der rejste hun faktisk rundt med sin far i forsamlingshusene indimellem. Han var musiker, desværre afdød. Og, og hun havde lyst til at prøve det igen. Og jeg skal hilse at sige, der står ikke to påklæder klar. Der er ikke en stylist. Der er ikke smukke garderober som på det nye teater. Men Maria Lucia, hun var så sej og så tof på den tur. Der blev klædt om under meget entamistiske forhold. Og det var noget med at nå frem til tiden af snoklede veje indimellem. Det sagde hun ja til. Jeg tror, jeg fanget hende på det rigtige tidspunkt i hendes karriere. Og hun har ikke fortrudt det til at sige. <tryk> Så kom det dybe spørgsmål her i søndag efter kirketiden. Lone, hun spørger, om jeg er religiøs. Øh, ja, jeg er medlem af folkekirken. Det har jeg altid været. Jeg kom meget i kirke som barn. Mine forældre havde et liv, som var meget centreret omkring det kirkelige. Og øh, jeg tror nok, jeg synes som ung og teenager og måske i de år efterfølgende, jeg er flyttet fra, at det skulle jeg være lidt i trods til. Men jeg må sige, at i dag holder jeg meget af kirkerummet. Jeg holder utrolig meget af at komme i kirke, selvom det ikke sker hver søndag. Så jeg føler mig som en del af det kulturfællesskab. Øh, mine børn holder også af at komme med mig i højtiderne. Jeg holder af at holde foredrag i kirker. Jeg har faktisk præget i kirker. Martin Luther, han var jo inde på... Uh, som noget af det nye, at uh, vi havde alle sammen ret. De er næsten pligt til at tale i uh, kirkerummet. Det synes jeg er sjovt. Jeg kan ikke lide at folde hænder, det gør jeg nu. Jeg kan ikke lide det i kirken, så lidt trodsigt, det er jeg trods alt også. Nå, hvilket fodboldhold holder du med, spørger Matti mig om. Jeg skal jo holde med GF, selvom det kan være trangt ind imellem, men uh, det skylder vi vores bysbørn. Og så er vores uh, hold derhjemme, kan jeg roligt sige, også på Andersvejen, det er Manchester United. Manchester United har jo spillet fantastisk fodbold. Jeg har været fan af dem lige siden jeg var barn. Jeg kan sågar huske både Bobby Charlton og George Best. Og øhm, det går ikke så godt for Manchester United lige nu. Det vil sige, helt skidt går det jo ikke, men det går ikke så godt, som vi gerne vil have. Og det er jo lige nøjagtigt i de her år, man skal lære at være en rigtig fan. Peter Schmeichel, han sagde faktisk til mig sidste år, jeg er ikke populær, når jeg siger det til United-fans, at det her, det er vi faktisk godt af, fordi de skal også lære, og være taknemmelig, når det så går rigtig godt. For det der med at vinde Premier League, vinde Champions League, det er ikke en selvfølge. Der er mange store hold. Så lige nu, der er vi seje, der holder vi med United, selvom det ikke går helt så godt, som det har gjort. Ja. Dorte, hun spørger, om jeg har nogle sjove historie fra mit liv, som hun mit liv som hund var dels en sang, jeg lavede, og dels var det et show, jeg lavede øh, efter, vi holdt op i de nattergale. Om jeg har sjov historie fra den tid, ja, mm, yeah, altså, jeg har jo altid lavet mad på en scene, også i den nattergale, og faktisk også, da jeg lavede bis med Finn og Jette, der havde jeg madpakket med, som pianisten Dalmose. I den nattergale lavede vi popcorn, og i mit liv som hund, der stegte jeg stegt kylling jeg kan fortælle, at på et tidspunkt, der købte jeg hos Dan på et, en pal kyllinger, fordi jeg skulle bruge mange kyllinger. Jeg var jo sted og lave show hele tiden. Der skete så det, at øh, de ringede og spurgte, hvor de skulle aflevere dem. Jeg sagde, I kan da bare aflevere dem ud for døren. Da jeg så åbnede døren, der stod der altså en pal kyllinger. Og jeg ved ikke, om I kan forestille jer, hvor mange frysere der skal til for at opbevare de her skidefrostende kyllinger. Så jeg måtte over til min lokale købmand og øh, bede om godt være. Det fik jeg heldigvis. Troels spørger, hvad jeg laver i min fritid. I min fritid, øh, da jeg er sammen med mine børn. Jeg ser fodbold. Jeg kan godt lide at lave mad, når jeg god tid. Jeg kan godt lide at løbe. Og så har vi et dejligt sommerhus ude i Æbeltoft, hvor vi holder rigtig meget af at komme. Og så besøger jeg venner. Men altså, fritid er jo relativt, når man har et job, som jeg har. Fordi jeg synes egentlig ikke, jeg har et arbejdsliv. Jeg er så... Privilegeret, at jeg synes, mit arbejde er min hobby. Så i det, man kan kalde fritid, der sidder jeg jo tit måske og forbereder øh, programmer. Jeg er ude og optræde, når I andre har fri. Til gengæld har jeg fri øh, mandag formiddag. Så hvis du kalder det fritid, og det er det jo, så kan jeg rigtig godt lide at køre ned på min lokale café og drikke en kop kaffe og læse avis, mens de andre er på arbejde. Så det er noget af det, jeg virkelig sætter pris på. Ah, Jonas siger til mig, eller spørger mig, hvad er det bedste råd, du har fået? Det bedste råd, jeg har fået, det er nok af Jakob Havgård, som har sagt til mig, du skal altid behandle folk ordentligt. Også folk, du måske er lidt sur på. Det er det sværeste, der findes, men hvor har han dog ret? Magnus spørger, hvem mangler du at have på besøg i Kaffehak? Jeg mangler mange. Der er jo hele tiden øh, nye, spændende mennesker, man gerne vil have besøg af. Øh, vi er så privilegerede, at også vores unge musikere, Mads Langer og Lucas Graham, hvad de nu hedder, øh, holder af at være med i programmet. Så jeg synes hele tiden, at... Øh, appetitten er skærpet, og jeg må som sagt sige, at det kunne være dejligt at få besøg af kronprins Frederik. Det kunne være rigtig dejligt at have en samtale med prins Henrik. Vi er jo ikke altid lige søde ved ham, og det synes jeg måske egentlig ikke rigtigt, han har fortalt. Karen spørger, om jeg har skjulte talenter. Undskyld. Karen spørger, om jeg har skjulte talenter. Jeg har en god sprint, jeg er god til fodbold, og så laver jeg en hjemmerørt banæs, der er lige i skabet. Men ellers så ved jeg egentlig ikke, om der er så meget andet, end jeg kan, end at prøve at gøre det så godt som muligt. Der er nemlig ingen er, der er perfekte. Det skal vi huske på at behandle hinanden ordentligt. For vi gør os alle sammen umage med at være perfekte og med at gøre nytte, hvor vi nu engang er, tror jeg på. Tak fordi jeg måtte tage lidt af jeres tid, og tak for de dejlige spørgsmål.